Jeg vil vise, at en funktion, der er en brøk af to differentiable funktioner, selv er differentiabel under den forudsætning, at nævner er forskellige fra 0, da vi ikke må dividere med 0. Og jeg benytter definitionen på differentialkvotienten som grænseværdi af differenskvotienten. Altså, differenskvotienten går mod differentialkvotienten, når delta x går imod 0. Og det første, jeg vil gøre, det er, at jeg vil sætte funktionen ind i differenskvotienten. Og det er det, der er gjort lige her, hvor vi sætter f divideret med g'en, som er vores funktion, ind i differenskvotienten. Jeg vil nu benytte Reilly-reglerne for funktioner, som siger, at f divideret med g af x plus delta x er det samme som at sige f af x plus delta x divideret med g af x plus delta x. Tilsvarende med det andet led, f af x divideret med g af x. Og stadigvæk med samme nævner, altså delta x. Så vil jeg forlænge med fællesnævneren. Og jeg benytter fællesnævneren g af x plus delta x gange g af x. Når jeg forlænger i nævneren, skal jeg forlænge med det samme i tælleren. Derfor så vil jeg gange med g af x plus delta x gange g af x. Når jeg ganger med det i tælleren, så får jeg, at g af x plus delta x går ud med det g af x plus delta x, jeg ganger med, og tilbage står der f af x plus delta x gange g af x. I det andet led, der vil der tilbage stå minus f af x gange g af x plus delta x, da det nu er g af x, der går ud med g af x. Nu vil jeg så benytte definitionen for delta f. Jeg vil altså omskrive f af x plus delta x og g af x plus delta x. Jeg benytter definitionen for delta f. Det er f af x plus delta x minus f af x. Jeg lægger altså et f af x til på begge sider for at få isoleret f af x plus delta x. Og der står så, at delta f plus f af x er lige med f af x plus delta x. Tilsvarende gør jeg med g af x plus delta x. Nu har jeg altså de to, og det skriver jeg så ind hernede. Så jeg får så, at der kommer til at stå f af x plus delta f inde i en parentes gange g af x, som bliver stående her, minus f af x gange g af x plus delta g, som så stadigvæk divideres med den samme nævner. Og nu vil jeg så gange ind i parentesen. Og når jeg ganger ind i parentesen, så får jeg her, at g af x gange ind i parentesen her, det vil give x gange f af x. Hvis jeg ganger ind i parentesen over i den anden side, får jeg, at minus f af x gange g af x giver minus f af x gange g af x. De to, de går altså ud med hinanden, så der tilbage kun kommer til at stå delta f gange g af x minus f af x gange delta g, da de går ud med hinanden, og der herovre på den anden side vil komme til at stå minus f af x gange delta g. Nu vil jeg så forkorte med delta x. Og når jeg forkorter med delta x, så skal jeg også forkorte med delta x op i tælleren. Og jeg dividerer så her delta x op i delta f, sådan så jeg får differenskvotienten for f. Så der står altså delta f divideret med delta
x gange g af x minus f af x gange delta g over delta x, som er differenskvotienten for g. Og nu hedder nævneren så kun g af x plus delta x gange g af x. Så vil jeg nu tage et nyt stykke papir her. Og så vil jeg lade delta x gå imod 0. Når jeg lader delta x gå imod 0 hernede i nævneren, så vil der jo egentlig komme til at stå g af x plus 0 gange g af x. Der vil egentlig altså komme til at stå g af x gange g af x, som man også kan skrive som g af x i anden. Når jeg lader delta x gå mod 0 oppe i den første her, så ved jeg, at når man i en differenskvotient lader delta x gå imod 0, så vil den gå imod differentialkvotienten, altså f mærke af x, der står stadigvæk gange g af x. Tilsvarende på den anden side, minus f af x gange g mærke af x. Fordi uanset om det er differenskvotienten for f eller g, så vil den gå imod differentialkvotienten, når jeg lader delta x gå imod 0. Jeg har nu, at der står f mærke af x gange g af x minus f af x gange g mærke af x over g af x i anden. Og det viser så, at f af x er differentiabel, og vi har fundet differentialkvotienten. Lidt lettere er det så at sige, tælleren divideret med nævneren er tælleren differentieret gange nævneren minus tælleren udifferentieret gange nævneren differentieret over nævneren i anden. Mange tak.